Det står flyttedag i præsidentpaladset i Indonesiens hovedstad Jakarta. Joko Widodo, bedre kendt under navnet Jokowi, blev i dag den 20. oktober 2014 indsat som Indonesiens 7. præsident. Selve indsættelsesceremonien foregik i et stopfyldt parlament, og det er i sig selv meget sigende. At Jokowi for første gang træder frem foran det nysammensatte parlament, som ventes at blive en af præsidentens absolutte hovedopgaver. For i forhold til sine 6 forgængere i præsidentstolen, ventes Jokowi at skulle bruge meget mere tid på parlamentet for at få sine politiske mærkesager igennem. Der venter ham dermed en ny politisk virkelighed. For hans modstander i valgkampen, Prabowo, har et flertal i parlamentet og vil eftersigende modarbejde Jokowi i at få implementeret sin ambitiøse reformdagsorden. Da Prabowo i dag ankom til indsættelsen, var det til et stående bifald fra størstedelen af salen. Ved Jokowis ankomst var reaktionerne mere afmålt. Spørgsmålet er, om det er et forvarsel for de udfordringer, som Jokowi og hans regering står overfor i den kommende tid. Der er derfor store forventninger til Jokowi, som med en ambitiøs reformdagsorden, landet vil forbedre infrastrukturen, bekæmpe korruption og lave vidtgående reformer på uddannelses- og sundhedsområdet. Og fornyelse skal der til for at imødekomme den hurtigt voksende middelklasse, som allerede efterspørger udvikling, kvalitetsprodukter og tidsvarende løsninger inden for blandt andet infrastruktur, miljø, uddannelse og sundhed. Middelklassen vil i 2030 tælle 135 millioner indonesere, og det giver nye muligheder for Danmark og dansk erhvervsliv. Muligheder for at dele erfaringer om eksempelvis grøn energi, byplanlægning på vand- og affaldsområdet. Selvom Indonesien er verdens 4. største land, afspejles dette endnu ikke i den danske eksport. For Jokowi er en af de vigtigste udfordringer også at gøre op med den omfattende korruption og få mere gennemsigtighed, når det gælder lov og regulativer. Her kan brede danske erfaringer om indretningen af den offentlige sektor og velfærdsstaten også spille ind. Men det bliver ingen nem opgave for Jokowi. Når den nye præsident i dag tager fat på de første 100 dage, er det ikke kommet med flertal af parlamentet imod sig. Befolkningens skyhøje forventninger til deres nye folkekære præsident kan i sig selv vise sig at blive en udfordring. Også de 250 millioner indonesere skal nemlig vende sig til, at deres præsident ikke længere har næsten indrådet magt. Der skal derimod forhandles og gås på kompromis. Hvor stærkt Jokowi er rundt om forhandlingsbordet, og om han formår at komme igennem med sine reformer, vil tiden vise. Den sværeste opgave kan dog under alle omstændigheder meget vel blive at leve op til befolkningens forventninger.